Og vi byder dig, kære lytter, velkommen til endnu en udsendelse, nemlig den femte udsendelse i serien om Martinus kosmologi. Og først byder vi forfatteren Per Busch Jensen rigtig hjertelig velkommen, til klar til at tage en ny tørn til at invitere os ind i Martinus kosmologi, og din studievært er Steen Landsy her. Så vi hopper ud i det, vi er nået frem til, at vi skal finde ud af, hvorfor at dyremennesket er den vi er, og hvordan det vil føres videre frem. Og hvordan er det så vi er, og hvorfor er vi det? Der må man jo starte med at sige, at der er jo en forskel på Martinus opfattelse af mennesket, og så den vi har lært at kende igennem vores kristne barnetro. Og der får man jo mennesket fremstillet som et væsen, der er skabt fikst og færdigt som menneske, mens Martinus jo ser mennesket som et produkt af den udvikling, der har fundet sted gennem mineral, plante og dyre i. Og der kan man sige, at mennesket, det udmærker sig ved at være dyret, der har opdaget sig selv. Opdaget jeget i sig selv, og forholder sig til det jeg på en så bevidst måde, at det konstant registrerer sig selv som et væsen, der lever i et samliv med naturen, hvor naturen er noget andet, end man er selv. Mennesket lever jo i et bevidst jeg kontra det forhold til livet og verden. Og det er det, der mere end noget andet karakteriserer mennesket. Og vi har været lidt inde på det før, og hvor vi jo nævnede, at det, der udruster mennesket med evne til at blive opmærksom på sit eget jeg og operere med dette jeg i relation til resten af verden, det er intelligensen. Så det, at mennesket er bevidst i sit eget jeg, det er et udtryk for, at denne grundenergi, intelligensenergien, den begynder at gøre sig ganske markant gældende i menneskets sind. Og dermed er den forudsætning også kommet til stede, som sætter mennesket i stand til at udnytte sine sanserfaringer på en anden måde, end det var muligt for dyret. Det er jo stadigvæk i selvophøjelsesdriftens tjeneste, det sker, men udnytte dem på en sådan måde, at det styrker mennesket i kampen for overlevelse. For eksempel gennem det, at det finder på at udnytte den omgivende materie som redskaber for sin overlevelse. Altså teknologi. Ja, altså man i første omgang jagtvåben. I næste omgang også muligheder for at befordre sig selv, altså det at bygge en kano, en primitiv ege, som det hedder i stenaldertiden, jamen det gav jo en utrolig forøget aktionsradius. Ja. Og det er jo et udtryk for, at mennesket er i stand til at udnytte redskaber til fordel for det at realisere projekter. Og det er det, der karakteriserer mennesket frem for dyret, at mennesket kan udtænke projekter, om end de til at begynde med er meget primitive, så er det projekter. Det kan lægge en jagtstrategi, det udvikler først og fremmest et sprog, som gør det muligt for det at kommunikere med andre væsener, der også er bevidste i deres jeg, og som forholder sig til verden og virkelighed på samme måde. Og igen, alle disse ting, som er frugter af intelligensen, begynder mennesket at kunne takle materien, som det hidtil har været overvejende slave af, begynder mennesket nu at kunne takle på en måde, hvor det i stigende grad gør sig til herre over materien. Og det er jo et udtryk for, at mennesket med sin intelligens begynder at kunne kontrollere den tyngdenergi, som er hovedingrediensen i materien, i det fysiske stof. Og som vi talte en hel del om i sidste udsendelse. Som vi talte om i sidste udsendelse, ja. Det leder os jo så hen til spørgsmålet om, hvor vi er i dag. Hvor står vi i dag med denne udvikling? For nu har vi jo lært at underlægge os særdeles meget af vores omgivelser, og nye ting banker på, en voksende intelligens, men også en anden udvikling begynder at banke på. Ja, mennesket står jo over for en virkelig markant udfordring, når det drejer sig om overlevelse. Fordi mennesket står over for den udfordring at skulle sætte sig i stand til at overleve virkningerne af sin egen enorme drabskapacitet. Det er den virkelige udfordring for mennesket i dag. Og Martinus har om denne udfordring sagt, at det er lige så stor en udfordring for mennesket at nå frem til at overvinde denne drabskapacitet, som det i sin tid var for fiskene, da de gik på land. Det at gå på land for fiskenes vedkommende, det var jo ensbetydende med at diskutere erobre et fuldstændig nyt rige, nemlig landjordens rige. Og på samme måde, det menneske står overfor i mødet med sin egen drabskapacitet, og de trusler, som den udgør for menneskets egen overlevelse, det drejer sig i virkeligheden også om, at man skal til at erobre et helt nyt rige. Ikke et landjordsrige på samme måde som fiskene, men et nyt rige på den måde, at mennesket er nødt til at etablere en ny samfundsorden, en ny verdensorden på den jord, det lever, hvis det vil gøre sig håb om, at jorden kan forblive boplads for liv,
og dermed underlag for dets egen eksistens. Det er nødt til at etablere en ny verdensorden, og det er helt klart en verdensorden, der ikke hviler på benyttelsen af det dræbende princip, sådan som det har været hovedreglen i dyreriget. Altså magt er ikke en ret. Men magt er ikke en ret længere. Tværtimod, så må man til at interessere sig for retten og rettens udøvelse på et helt nyt grundlag. Og det er den virkelige udfordring. Og det kræver nemlig, at mennesket giver afkald på alt det, det er blevet indoktrineret til at opfatte som sine overlevelsesforudsætninger til dato. Nemlig et magtopbud, at man har kun ret så langt, som man har magt, og så videre, og så videre. Det er et vældigt opgør med selvopholdelsesdriftens logik, der forestår. Og det kan kun føres ud i livet gennem det, at mennesket erklærer sig indforstået med at realisere en helt ny etik, altså en helt ny moral. Hvor man ikke længere kun er sig selv nærmest, men tværtimod ser det som sin opgave at være til nytte for de andre. Være en forudsætning for, at de andre kan overleve. Det vil være det helt nye i menneskets tilværelse. Og efterhånden som forståelsen af dette lejrer sig i det enkelte menneske, at det virkelig bliver markant i det enkelte menneske, vil man jo se en masse tiltag, der går ud på at sanere alt det, der har været, alt det, man under et kan kalde magtapparatet i dag, og det vil altså såvel militær magt som økonomisk magt og alle mulige andre magtstrukturer, dem vil vi komme til at se, at man gør op med, ikke i første omgang, fordi man pludselig er blevet et meget, meget bedre menneske, men fordi man ser det som en simpel nødvendighed for at kunne overleve, og det er jo allerede i fuld gang. Men har jo seminarer rundt omkring, hvor man begynder at drøfte, hvad kan vi stille op med den situation, vi befinder os i? Hvad vej skal vi gå? Og til at begynde med, så tror man jo, det er et rent og skært teknologisk problem. Men det viser sig jo hurtigt, at det er det ikke. For teknologisk kan vi løse de allerfleste problemer. For eksempel det at sanere alle de militære magtmidler, altså alle drabsvåbnene. Men det er jo ikke noget teknologisk problem. Det er et moralsk problem. Det er et spørgsmål om viljen til at ville det. Prioritering. Ja, det er et prioriteringsspørgsmål. Og det er igen et moralsk spørgsmål. Og så længe man ikke har opdaget det for alvor, så vil man selvfølgelig gribe det teknologisk an. Men disse forsøg vil jo hurtigt munde ud i beviser for, at det ikke er den vej. At det ikke er tilstrækkeligt i hvert fald at gå den vej. Man er nødt til at gribe helt ind i barmen på sig selv. Og tage sit eget eksistensgrundlag op til analyse, til undersøgelse. Og lyset kom ind i mørket, og mørket kunne ikke slukke det. Fordi lyset er begyndt at skinne, og der er begyndt at ske en hel masse ting. Men hvis man kigger nærmere efter, så kan man virkelig se, at der har altså også været og er utrolig meget lidelse. Og det er vel nok ligegyldigt, hvilken åndelig tankegang man har, en af de sværeste at have med at gøre og håndtere, ja. Det der med lidelsen. Jo. Især lidelsen og Gud sat sammen. Ja. Hvis ikke man altså betragter det igennem kosmologiens øjne, hvor man så pludselig får nogle forklaringer. Men lidelse, det er en slags løftestang, ikke? Jo, det er i høj grad. Altså for de fleste mennesker, eller rettere, næsten alle mennesker, der er lidelsen jo et utroligt mysterium. Fordi hvad er meningen med al den lidelse, der foregår? Og det er jo netop, som du selv siger, det er jo det, der giver anledning til, at folk retter spørgsmål til Gud. Hvad er årsagen til, at Gud accepterer al den lidelse, der findes i verden? Og Martinus svar på det er jo dette, at for det første, så må man jo se lidelsen som en konsekvens af den måde, livet det udfoldes på. Al den lidelse, som finder sted, den er jo et resultat af de forholdsregler, som de enkelte væsener, og herunder også mennesket, må tage for at klare frisag i kampen for tilværelsen. Og når man dræber andre, så påfører man dem lidelse. Når man selv bliver dræbt, så føres man selv lidelse, eller man bliver invalideret. Når krige finder sted osv., og man tager i betragtning, at de jo dybest set, alt hvad der foregår af dræbende virksomhed, det er jo dybest set motiveret af vores tro på, at kun ved at udfolde os dræbende og gennem udfoldelse af magt og gennem udfoldelse af selviskhed osv., så er man i stand til selv at overleve kampen for tilværelsen. Og så længe man tror det, så udløser man også lidelse mod andre, og samtidig er man jo selv i fare for at blive udsat for lidelse. Så lidelserne, de er jo en simpel konsekvens af den måde, vi lever på. Og det er jo den første ting, man må indse. Det er, at lidelserne dybest set er selskabs, og de er det så meget mere, hvis man tager inkarnation i betragtning. Fordi hvis det virkelig gælder, at alt hvad man sår, det kommer man til at høste, og man tager i betragtning, hvad mennesker i al almindelighed sår over for hinanden,
så er det jo ikke så mærkeligt, at der er så meget en lidelse, der rammer den enkelte. Det er dybest set ikke mærkeligt. Det er et spørgsmål om årsag og virkning. Men så kan man spørge, hvad er så egentlig fra Guds side meningen med de lidelser, der hermed er uundgåelige konsekvenser af den måde, vi nødvendigvis må leve på, sådan som verden er indrettet? Ja, det er jo faktisk først og fremmest, og det er dermed, at det bekræfter sig, hvad du siger, at det er en løftestang kosmisk set. Det er jo først og fremmest, at intet væsen skal give sig tilfreds i den fysiske verden. Det er ikke meningen, at man nogen steder skal stoppe op i den fysiske verden og slå sig til ro der, for den fysiske verden er og bliver en livmoderstruktur. En gennemgangszone, der har til formål at frembringe nogle ganske bestemte kvaliteter, og når de er frembragt, så sender væsenet videre ud af livmoderen og ind i den verden, det virkelig drejer sig om, som er uden for livmoderen, det vil sige uden for det fysiske univers, nemlig Guds åndelige verden. Det er der, vi i virkeligheden skal leve, og alt, hvad der foregår i den fysiske verden, det er møntet på at frembringe de kvaliteter og egenskaber i os, der sætter os i stand til at have fornøjelse og fordel af at leve i den åndelige verden. Det stiller nemlig krav at kunne det, og evnen til at opfylde disse krav opnår vi igennem vores udvikling i den fysiske verden, og her spiller lidelsen først og fremmest den rolle at drive på os, at få os til at blive ved med at stille spørgsmål til, hvordan klarer vi frisag, hvordan undgår vi lidelsen, hvordan løser vi problemerne, så det ikke påfører hverken os selv eller andre lidelse. Det er den ene måde, lidelsen kan danne løftestang på. Den anden? Den anden, det er jo den, at lidelsen, som bliver oplevet, den påvirker det enkelte menneske, det enkelte væsen, i en retning, Martinus kalder det humane anlæg. Gennem det at opleve lidelse opbygges der efterhånden gradvist i mennesket en evne til at føle, først og fremmest på egne vegne, men efterhånden udvikles denne evne til at føle så meget, at man også begynder at kunne føle på andres vegne, føle med lidenhed, altså føle på andres vegne. Eller måske et smukt ord, med følelse. Ja, med følelse, ja. Men altså man lider med andre. Det er jo en måde at være at have medfølelse på. Ja. Og efterhånden som medlidenhedsevnen, altså den forstærkede medfølelsesevne, fuldbyrder sig som en konsekvens af de lidelser, man selv oplever, som en konsekvens af de lidelser, man selv har udsendt. Der er, fordi der er balance i regnskabet. Det er jo meget vigtigt at gøre sig klart. Ja, det er jo ikke til at holde ud. Og det er jo meget, jamen, det er jo meget vigtigt, fordi ellers er der jo ingen retfærdighed i tilværelsen. Nå, men der er den retfærdighed, at man kommer kun ud fra de lidelser, man selv har påført andre. Men det er også tilstrækkeligt til at løfte ens eget humane potentiale, eller ens egen humane evne, når det foregår liv efter liv, så meget, at man efterhånden virkelig begynder at kunne føle på andres vegne. Føle på andres vegne så meget, at man begynder at lide på deres vegne, hvis de kommer ud for lidelser. Og efterhånden som medfølelsesevnen, altså evnen til at føle, når sådanne højder i mennesket, så vil det af sig selv bevirke, at man stopper op den ene gang efter den anden og erkender, nej, det kan jeg alligevel ikke gøre. Det, som tidligere var en selvfølge at tage i anvendelse for at fremme egne interesser, det bliver man efterhånden den ene gang efter den anden klar over, men det kan det jo ikke, fordi man begynder at føle i sig selv, hvad der sker med den anden, hvis man gør det. Vi kender det jo. Og på den måde bliver det løftestang. Det bliver en moralsk løftestang, som gør, at vi bliver mere og mere modne for at tage de helt nye moralnormer til os, som skal til, for at vi kommer fri af hele den sump af lidelser, som verden i dag er udtryk for, og som vi selv er årsag til. Vi kender det jo som eksempel, ganske let og lille eksempel, at hvis man selv har haft et brækket ben, og så ens nabo får det, ja, så pludselig så har man en meget klar fornemmelse af, hvor skrækkeligt det er. Det klør ind under gipsen, og, og jeg forstår dig godt, og det er også frygteligt, nu skal jeg hjælpe dig. Fordi man selv har, og det er jo netop et eksempel på det, du lige har givet udtryk for. Fordi det er jo, når alt kommer til alt, så er det jo et erfaringsspørgsmål. Ting, som man overhovedet aldrig har oplevet selv, det kan man jo heller ikke forestille sig på andres vegne. Så derfor er der faktisk et repertoire af ubehageligheder, man er nødt til at komme igennem, for at få så meget erfaring til rådighed for sig selv, at man kan forstå og føle på andres vegne. Og efterhånden som denne forståelse bliver så organisk forankret i en, at man automatisk føler det samme, som de andre kommer til at føle, hvis de kommer ud for noget. Det er det, der gør, at man på helt naturlig måde begynder at realisere ny moral. Ikke fordi, at det er ønsketænkning, ikke fordi, det er et magtbud fra andre side, men fordi, sådan begynder man at føle inde i sig selv, og det er det afgørende. Og det er det, der er den anden mening med lidelserne, det er at tilvejebringe denne naturlige medfølelse i mennesket, som gør, at det også helt naturligt
efterlever den gamle regel, der siger, at man skal ikke gøre noget mod andre, man ikke selv ønsker at komme ud for. At man kun skal være mod andre, som man ønsker selv at blive behandlet. Det bliver et helt naturligt anlæg. Og det, synes jeg, er uhyre vigtigt at gøre sig klart, at vi har en fremtid for sig, hvor dette anlæg vil mere og mere komme til stede i det enkelte menneske. Sådan at det at være næstekærlig ikke er et spørgsmål om at tvinge sig selv til at være det, men er en ganske naturlig måde at være på. Akkurat som det i dyreriget var naturligt at være selvisk, fordi det var den eneste overlevelses forudsætning. Og så sker der jo samtidig det for mennesket, at dette naturlige anlæg, der opstår i mennesket, dette naturlige, humane og moralske anlæg, der opstår i mennesket, er jo svaret på de spørgsmål, som intelligensen kan stille til livet. Hvordan skal vi komme fri af de her de problemer? Hvordan skal vi løse alle de samfundsproblemer, som vi har i dag? Jamen, løsningen er ganske enkelt den, at hvis det enkelte menneske naturligt begynder at behandle andre mennesker, som det gerne selv vil behandles, så løses disse problemer ganske automatisk. Og dermed så er medfølelsen i mennesket svaret på, det er løsningen på de spørgsmål, som intelligensen kan stille til vores overlevelsesmuligheder i dag. Og dette samarbejde mellem følelsen og intelligensen er utrolig vigtigt for tilvejebringelsen af den helt nye verdensorden, vi har brug for. Netop i New Age-bevægelsen og tanken om et nyt holistisk verdensbillede, tanken om en ny tidsalder, hvor vi mennesker vi fungerer og arbejder på helt nye måder og metoder, den er jo ud fra den betragtning tilvejebragt og aktiveret i mennesker, som har nået at indse, i hvert fald intellektuelt, at der må gøres noget, og til en vis grad følelsesmæssigt er nået frem til at ville gøre noget selv. Og kunne det. Og kunne det, ja. Men vi må nok erkende jo, at det, der er den evige store problemstilling, det er jo, at det er overgangen. At man står både i den ene lejr og i den anden lejr. Og her er der jo inden for New Age-bevægelsen og lignende steder meget ofte idéer om, at det kan man meditere sig til, eller at det kan man tænke sig til, eller det kan man stimulere sig til, suggerere sig til, eller lignende. Hvordan ser Martinus på det? Jamen det kan han i og sig kun bekræfte. Altså Martinus har jo om menneske sagt, at det er en såret flygtning mellem to riger. Og det ene rige, han tænker på, det er jo det dyrerige, vi har bag os. Og det andet rige, han tænker på, det er det rigtige menneskerige, vi har foran os. Og mennesket er i dag hverken det ene eller det andet. Det er et svingsvæsen. Det er både dyr og menneske i en og samme organisme. Og der er det klart, at det er i menneskets egen interesse. Og det er jo i menneskets egen interesse at bekæmpe de dyriske anlæg i sin egen natur. Fordi dem, der holder den enkelte tilbage, holder vedkommende fanget og fængslet i det dyrerige, man dybest set gerne vil fri af. Fordi hvis man ønsker lykken for sig selv, ja, så må man indse, at den kan ikke tilvejebringes ved hjælp af metoder, der hører dyreriget til. Det er umuligt. Der må helt andre metoder i brug. Og derfor så ligger det jo i det menneskes interesse, som bliver opmærksom på disse ting, og vil gøre et stykke arbejde for at komme fri af dyreriget. Der ligger jo en opgave med hensyn til netop at frigøre sig fra de dyriske anlæg i sig selv. Og hvad kan man så gøre der? Ja, der er jo mulighed for at udnytte forskellige teknikker, som på den ene side bringer ind til en dybere forståelse af sig selv, og som på den anden side medfører, at man opdager hidtil ukendte potentialer, ukendte muligheder og reserver i en selv. Der består en opgave i at lamme alle de dyriske anlæg, der er tilbage i en, og fremme de menneskelige anlæg, som mere eller mindre er kim i en. Og det kan man gøre igennem meditationsteknikker. Martinus var ikke tilhænger af meditationsteknikker, det vil jeg gerne sige ganske klart. Men det var fordi, han havde været vidne til mange ulykkelige hændelser som resultat af meditation. Han var blevet opsøgt igennem livet af uhyre mange mennesker, der var kommet galt af sted med deres meditation. Som var blevet udsat for besættelse eller andre former for psykiske forstyrrelser. Og det hænger jo sammen med, at de kræfter, som man søger frem til, inde i sig selv, gennem meditation, det er ikke små kræfter, det er voldsomme energier, der ligger gemt i mennesket. Og de kan være både negative art, nemlig hvis de hører til dyrerigets afdeling i sindet, og de kan være positive art, hvis de hører til menneskerigets afdeling i sindet. Og i begge tilfælde er der tale om vældige kræfter, enten sataniske kræfter eller guddommelige kræfter. Og hvis disse kræfter
får lov til ukontrolleret at spille ind i dagsbevidstheden, så kan de give anledning til voldsomme skader. Det gælder også de guddommelige kræfter. Fordi hvis ikke man kan kontrollere dem, hvis ikke man forstår, hvad det er, man har med at gøre, hvis ikke man kan omsætte dem til et eller andet fornuftigt, ja, så giver det anledning til kortslutning i sindet. Og denne sådan kortslutning kan være sindssyg på forskellige stadier, og andre ulidelige tilstande. Man kan ikke sove, man ser glødende ildhjul på sit indre blik, og konstant osv. Der er masser af ting. Så hvis man skal udnytte meditationsmetoder, så er det vigtigt, at man har en eller anden form for guide, der kan vejlede en, der kan hjælpe en, der kan hjælpe en til at klare frisag der, hvor man kommer ud for kriser. Det er uhyre vigtigt. Har man en sådan guide, så er det også en måde at takle tingene på til fordel for det at frembringe personlige fremskridt. Det er det absolut. Man kan sige, at du skal egentlig være stærk for at kunne håndtere sådanne redskaber. Man skal være stærk på mange måder, og herunder også på den ydmyge måde. Mm. Det er nemlig vigtigt at være stærk ud i sin ydmyghed. Det er meget vigtigt, fordi hvis man er ydmyg, så vil det at møde de guddommelige kræfter inde i en selv være forbundet med en beskyttelse fra den åndelige verdens side. En beskyttelse, som man ikke kommer galt af sted med det. En beskyttelse, der udøves af de skyldsengle, som man altid i virkeligheden er omgivet af, men som for at kunne virke er nødt til at have en åben kanal ind til en selv. Og denne åbne kanal, det er ydmygheden. Mennesket som et isbjerg. Det er et stikord til dig. Ja, det var jo et billede, Martinus meget tit brugte, når han ville beskrive menneskets sande format i det, han sagde. Uanset hvordan vi ser menneskene omkring os, uanset hvordan vi selv er, så gælder det for alle mennesker, at de er i virkeligheden. De er i virkeligheden meget bedre, end de ser ud til. De er meget bedre, end man skulle tro ud fra de handlinger at dømme, som de enkelte mennesker udfolder i hverdagen. Det var dog positivt sagt. Ja, det er dejligt sagt, fordi vi må jo erkende, at det meste af det, vi foretager os, det er de facto selvisk i hverdagen. Ikke desto mindre, siger man, så er mennesket meget bedre. Og når det er tilfældet, så er det fordi, det har en åndelig bagage med sig fra fortiden. Ikke mindst i form af alle de lidelseserfaringer, det har gennemgået. Denne bagage har det med sig i det, man kunne kalde det underbevidste, på det underbevidste plan, i et ubevidst plan. Og netop dette ubevidste plan, ubevidstheden, eller som man andre steder siger, underbevidstheden, men ved det forstår Martinus jo noget andet. Mm. Men altså, i almindelighed, det folk kalder underbevidstheden, og som Martinus kalder ubevidstheden, det rummer nogle reserver, som man, og hermed kommer vi i kontakt med meditationsbegrebet, som vi var inde på før. Det er jo der meditationens meget interessante mulighed faktisk ligger, når det drejer sig om at få landet det dyriske i sig selv til fordel for det at fremme det menneskelige i sig selv. Fordi dette vældige fond eller potentiale af lidelseserfaringer, vi har med os fra fortiden, og som er grundlaget for vores humane evne, som er grundlaget for vores vilje til at bekende os til en højere moral, denne ressource kan frigøres igennem meditationsteknikker. Det er nemlig sådan, at hvis man tænker sig, at det bare kommer til at foregå på naturens egne præmisser, sådan som naturen selv har tilrettelagt udviklingen af mennesket, så vil der en skønne dag ske det, at der pludselig sker et gennembrud fra dagsbevidstheden ind til denne store åndelige bagage, vi har med os. Et gennembrud, der viser sig på den måde, at mennesket pludselig bliver bevidst i denne åndelige bagage, bliver bevidst i hele dette potentiale lidelseserfaringer, på en sådan måde, at det spontant fra det ene øjeblik til det næste, fuldendt kan føle på andre væseners vegne så meget, at det har en afgørende indflydelse på dets egen væremåde. Det vil ikke drømme om længere at være selvisk i noget som helst anliggende. Ikke som et resultat af, at det tvinger sig selv til det, men simpelthen fordi det kan ikke holde tanken ud. Det har øver ikke nogen som helst tiltrækning på det længere. Berlinmuren. Ja, man kan sige, den er et symbol på det. Den personlige Berlinmur, er det du taler ja, om? Ja, den personlige Berlinmur, nemlig. Fordi bag denne Berlinmur, der skjuler der sig et kolossalt potentiale af menneskelighed. Af menneskelig godhed. Og i det øjeblik, denne godhed, denne naturlige, naturskabte godhed, der er resultatet af vores tårer i fortiden, i det øjeblik, denne Berlinmur kunne gennembrydes og falde, og vi kunne få kontakt med denne højere side af os selv, det vil give anledning til en øjeblikkelig omformning af mennesket. Næsten som man kan læse om det i de gamle eventyr, at den forvandlede skrugtus eller stenprins eller hvad det er,
ved at være genstand for en bestemt handling fra frelserens side, den unge pige eller hvad det nu er, det skaber en øjeblikkelig forvandling af tusen eller stenprinsen eller hvad, til at være en strålende prins eller noget i den retning. Men det var jo meget vigtigt, at du ligesom lagde vægt på, at det var jo vores egne tårer, det vil sige, at det var en akkumuleret lidelses erfaringsgrundlag, der var basis for det. Altså ikke en gave. Det er ikke en gave. Det er et stykke hårdt arbejde. Det er en gave fra livet i den forstand, at det er alt det, livet har udsat os for, vi nu har med os i kufferten, som en umistelig skat. Og i det øjeblik, vi kan få denne skat frigjort, nu er den båndlagt i øjeblikket hos de fleste, men i det øjeblik, vi kan komme ind til den, og få fat i den, og få føling med den, så vil det skabe en forvandling af os, som gør, at vi ikke behøver anstrenge os for at være gode mere. Men vi er det bare. Vi opfylder det, Krishna i sin tid sagde. I skal ikke blot gøre det gode, I skal være gode. Men vi kan jo spørge os, hvordan pokker skal vi være gode, når vi føler anderledes? Jamen det er det, der sker i det øjeblik, Berlinmuren inde i os selv falder, at pludselig så er vi gode. Og det falder os fuldstændig naturligt at være gode. Og dermed så falder dyrehammen af os helt af sig selv. Disse anlæg bliver ganske automatisk larmet i os, og et helt nyt menneske træder frem. Jeg er sikker på, at lytteren lige nu sidder og siger, hvornår? Ja, det er jo ikke urimeligt. Jamen altså, der må man jo sige, hvis man anlægger den rette meditation eller bønnens funktion på en meditativ måde, på de rigtige præmisser, under det rigtige førerskab, jamen så kan det enkelte menneske allerede i dag tage fat på at pille ved denne Berlinmur inde i sig selv. Vel også i en dagsbevidst udgave? Selvfølgelig, men altså meditation er i allerhøjeste grad en dagsbevidst proces, og bøndens funktion er i allerhøjeste grad en dagsbevidst proces. I det hele taget, det er at beskæftige sig med sig selv, men altså når meditationen er af betydning, så er det fordi, at det er en teknik, der for en tid suspenderer alt det, vi er i gang med til hverdag, og hvor vi er selviske, suspenderer den til fordel for det at trænge ind i vores egne dybder, og her finde frem til de skatte, vi rummer i os. Og en af disse skatte, det er netop dette potentiel af lidelseserfaringer fra fortiden. Og i mine øjne er det den vigtigste skat inde i os selv, i første omgang, vi kan komme frem til. For det er ved at få kontakt med denne skat, at vi virkelig kommer i besiddelse af muligheden for at skabe lykken for os selv, uden forbehold af nogen art. Men vi kan vel også tale om, at selvom at gennembruddet ikke er lige nu, så er gennembruddet jo allerede så småt begyndt, i det at det jo ikke kun er en enkeltstående Berlinmurs proces, men der er jo også gået noget foran forhandlinger, før at Berlinmuren blev nedbrudt. Og det er vel det, vi egentlig oplever nu ganske gradvist, og ser i form af, at mennesker begynder gradvist at ændre deres handlemåder. En ny moral træder langsomt frem. Ja. Denne moral træder jo frem dels som en virkning af, at vi med vores forstand og intelligens indser, at det er nødvendigt. Men også fordi, at stadig flere mennesker mere og mere nærmer sig den naturgivende tærskel, hvor Berlinmuren under alle omstændigheder vil falde. De begynder at få føling med det højeste i dem selv. På samme måde som når man nærmer sig havet, så mærker man jo søluften i nærheden af havet. Og det, der er drivkraften bag alle disse forskellige tiltag, der går på at skabe en bedre verden osv., alle disse ønsker om det, det er de mennesker, som er involveret i det, det er deres føling med søluften i nærheden af havet. Det er deres føling med det højeste i dem selv. Selvom Berlinmuren ikke definitivt er faldet, så fornemmer de på en eller anden måde en kontakt med noget inde i dem selv, der tilskynder dem til det. Og det er udtryk for, at selvom man ikke anvender meditationsteknikker, så har naturen tilrettelagt det sådan, at Berlinmuren under alle omstændigheder en dag vil falde. Og Martinus siger, at for menneskeheden som helhed, der kan man tale om ca. 3.000 år. Altså om 3.000 år, så vil denne Berlinmur definitivt være faldet hos alle mennesker. Og når han sætter 3.000 år af, så er det for at være på den sikre side, for det er slet ikke nødvendigt. Og så er det jo er det ikke fra nu, vel? Det er jo fra en anden tidspunkt. Nej, det er fra nu af. Ja, men nu siger du 3.000 år. Det er jo beregnet fra et bestemt årstal, så vidt jeg har forstået, ikke? Nå, altså, ja, okay, hvis vi går ud fra det 21, er det det, du tænker på? Ja, eller over 1900. Altså, det anser jeg for sekundært. Ja, altså fra 1900, okay. Ja, ja. Altså, jo, det er jo sådan set fra over 1900. Og over 1900, det er jo et interessant år på mange måder. Og det skal vi komme tilbage til senere, fordi det er også et skelsættende år for naturvidenskaben. Og naturvidenskaben vil komme til at spille en meget, meget stor rolle i menneskeliggørelsen af mennesket. Det kan vi ikke indse i øjeblikket, når vi tænker på, at den er ansvarlig for atombomber, bakteriologiske våben, kemiske våben osv.
Men det vil den blive, efterhånden som Berlinmuren også falder i naturvidenskabsmændene. Ja. Og det vil den gøre. Og den er begyndt at smuldre. Den er begyndt at smuldre, ja. Som sagt, det vender vi tilbage til en senere udsendelse, hvor vi specielt beskæftiger os med begrebet naturvidenskab, kontraåndsvidenskab, set ud fra Martinus' kosmologi blandt andet. Man kan spørge sig selv, når vi står i en ny, begyndende, gryende verdensmoral her i vores verdenssamfund, så ser vi en masse steder, det pipler frem. Martinus har jo decideret talt faktisk om noget, han kalder den nye verdensimpuls og den gamle verdensimpuls. Ja. Og det indebærer jo påvirkninger både på samfundet og på religiøsiteten. Kunne du fortælle lidt om de to impulser, netop som jo netop brydes i denne vores tid? Ja, altså ved kosmiske verdensimpulser, der forstår Martinus energistrømme, som kommer til kloden ude fra verdensrummet. I det, man må gøre sig klart, at verdensrummet, det er ikke bare et dødt rum, fyldt op med døde planeter og døde soler og døde galakser osv. Verdensrummet, det er i virkeligheden en manifestation af Guds bevidsthed. Guds tanker og følelser og Guds grundenergier, de fungerer ude i verdensrummet, i galakser osv. På en sådan måde, at der er tale om organiske strukturer. Og ligesom organiske strukturer inde i vores egen organisme, fører til udsendelsen af impulser, der går igennem hele organismen og berører alt, hvad der er i den. Og det er jo grundlaget for de psykosomatiske sygdomme blandt andet, hvis vi ser på det negative aspekt i disse impulser. Men det er sandelig også grundlaget for et jernhelbred, som intet kan bide på, hvis vi ser på de positive muligheder, der ligger i det. På samme måde er hele det verdensalt, vi er omgivet af, hele det univers, vi lever i, det er en organisk struktur, som er gennemstrømmet af impulser, der er organiseret på forskellige måder, og som primært har til opgave at belive alt, hvad de møder på deres vej. Og jordkloden, der i Martinus beskrivelse også er et levende væsen, berøres af sådanne makrokosmiske skabeimpulser, som kommer til den udefra på verdensrummet. Og som man kan sige er dens måde at være i kontakt med andre væsener, er den samme art på, er dens egen art på. Disse impulser bryder ind over kloden og beliver først og fremmest kloden som et væsen, men via kloden beliver de også det liv, der lever på kloden, og herunder ikke mindst mennesket. Og en af de måder, sådan en impuls omsætter sig i menneskelivet på, det er ved at give anledning til nye religiøse normer, nye religiøse opfattelser og anskuelser. Og hvor det nye jo ligger i, at normerne løftes et eller andet trin opad mod større humanitet. Og Martinus taler jo om, at kloden har været overskygget af mange impulser gennem tidens løb. Og hvis man skulle pege på virkninger af den impuls, der går forud for den impuls, han selv er med til at repræsentere, så er det den impuls, der har givet anledning til dannelsen af netop de store humane religioner, som kristendommen, buddhismen, islam. I det, man skal ikke tage fejl af, at det, der er kernen i islam, det er lige så ophøjet som det, der er kernen i kristendommen. Og den måde, islam udfolder sig på i øjeblikket med jihad-aktioner, altså det vil sige hellig krig, det må man forstå som misforståede måder at forholde sig til islam på, akkurat som de kristne korstog i sin tid var misforståede måder at føre kristendom ud i livet på. Islam er en uhyre ophøjet religion, hvis man går ind til kernen i den. En er udtryk for et uhyre ophøjet syn på guddommen som et enhedsvæsen. Og som i det øjeblik, at islams moralske normer virkelig blev taget alvorligt og ført ud i livet, ville afsløre den islamiske bevægelse som en lige så høj moralsk bevægelse, som kristendommen ville være, hvis man førte kristi lære ud i livet. Hvis man lavede kristendom? Hvis man virkelig lavede kristendom i stedet for kristologi. Ja, netop. Altså læren om Kristus. Så på den måde er både islam og kristendommen og også buddhismen udtryk for virkningerne af en kosmisk verdensimpuls. Men det er altså en gammel verdensimpuls? Det er en gammel verdensimpuls, set ud fra den betragtning, at omkring år 1900, der begyndte jordkloden at blive overskygget af en ny impuls, der havde til formål eller havde energier i sig, som gjorde det muligt at løfte mennesket endnu et tak opad, både moralsk og intellektuelt, men først og fremmest moralsk. Og en virkning af denne impuls, det er naturvidenskaben, sådan som den begynder at tegne sig. En anden virkning, det er angiveligt det arbejde, Martinus repræsenterer, altså det virkelighedssyn, han fremlægger, og som sigter mod en dag at opgå i en forening med naturvidenskabens virkelighedsforståelse. Altså sådan så, at naturvidenskab og åndsvidenskab, det bliver til livsvidenskab? Det bliver en livsvidenskab, ja.
Og alle de forskellige humanitære tiltag, New Age-bevægelsen og alt, hvad der hører ind under det område, de grønne bevægelser osv., hele opgøret med alle de problemer, vi lever i, som følge af vores dyriske natur, det er virkningerne af den nye verdensimpuls. Og der skal vi så tænke på, at det er altså ikke kun er New Age-bevægelserne og de grønne, men det er i virkeligheden også sociale, politiske og økonomiske nyskabelser, som vi skal have med i billedet. Socialismen, fordi uanset hvad man kan sige om kommunismen, sådan som den er blevet ført ud i livet, for det er lige så stor en misforståelse, som korstogene er i forhold til kristi lære. Man må virkelig sige, at det, der sker i øjeblikket i Østlandene, det er, selvom det er en frigørelse fra undertrykkelse, så er det også en vældig tragedie. Det er i virkeligheden en drøm, der brister, nemlig drømmen om social solidaritet. Ja. Og det, man kan håbe på, det er jo, at man ikke vil kaste barnet ud med badevandet, men holde fast i det, der var idealet, der var det egentlige mål for socialismen og kommunismen, nemlig at virkeliggøre tanken om social solidaritet på alle planer. Men det bliver nok nærmere en slags humanitær kapitalisme, som bliver resultatet. Det er der nok ikke. Ja, det er jo helt afhængigt af, hvad man lægger i begrebet kapitalisme, fordi det har jo en belastet klang. Ja. Men hvis man ved ordet kapitalisme forstår det at skabe et overskud, som gør det muligt for mennesket at bruge sin tid på andet og mere end lige at skaffe sig de daglige fornødenheder, ja, så er det en positiv belastning af udtrykket. Og det er målet for mennesket. Det er faktisk at frigøre sig fra den daglige trædemølle, det daglige manuelle arbejde, til fordel for det at få tid til at begynde at udvikle alle de fantastiske reserver, der ligger inde i mennesket. Det vil givetvis interessere lytterne lidt mere om de der 3.000 år, som er den tidsramme, hvor under at det hele en stor, stor forvandling, en ny tidsalder, en ny verdensmoral, en ny mennesketype skal fødes, og uddybe den lidt. Ja, altså Martinus taler jo om fødslen af det nye menneske, og ved det nye menneske forstår han også det, han kalder det rigtige menneske, og det vil sige det menneske, som udelukkende har menneskelige egenskaber i sig, og helt har afkastet alt, hvad der hører til arven for dyreriget. Og til denne proces har han altså afsat som maksimum de her 3.000 år, vi har talt om. Og der må man jo sige, at der har erfaringen jo vist, at folk reagerer forskelligt på denne oplysning. Nogle synes, at det er alt for utrolig lang tid at skulle vente. Mortimer Martinus siger, at altså, for det første er det et maksimum, og enhver har jo lov til at tage fat med sig selv her og nu, og gøre, hvad der er muligt for at fremme det i sig selv. Ja, for nogen kan det jo kun være 200 år, måske er det kun 10 år, måske kun 100 år, måske eller i morgen. Ja. Ja. Så det er den ene side af sagen, at nogen synes, det er alt for lang tid. Og der må vi jo sige, at jamen, hvis vi ser på disse 3.000 år som maksimum, hvis vi sætter dem i forhold til de 2 millioner år, som det har taget naturen at frembringe det, vi er i dag, så er det jo ingen tid. Så er det jo bare et knips med fingeren. Det var jo også utryggeligt et udtryk, så vidt jeg forstod, for hele jordens befolkning. Ja, det er for menneskeheden som helhed. Ja. Men den stik modsatte reaktion på oplysningen findes også, nemlig at det er jo alt for kort tid. Fordi hvis vi tænker på, at mennesket, altså antropologer, de er jo i dag enige om, at mennesket i dag, det er stort set som det var for 10.000 år siden, da isen trak sig tilbage, altså efter sidste istid. Sæderne er mildnet og så videre, men altså mennesket i dets konstitution og indretning og så videre, det er strengt taget faktisk i dag, som det var for 10.000 år siden. Og set på den baggrund, så er 3.000 år jo ingenting. Hvad? Altså når ikke 10.000 år kan gøre mere ved menneskets udvikling, hvordan kan 3.000 år så blive så skelsættende? Og det forklarer Martinus jo netop med det potentiale, der er inde i mennesket, altså bag den indre Berlinmur i det enkelte menneske. Det er det, der er menneskets forudsætning for, på så kort tid som 3.000 år, at forvandle sig så radikalt, som der er tale om. Fordi det nye menneske, det rigtige menneske, det er lige så forskelligt fra det nuværende menneske, som det nuværende menneske er forskelligt fra det rene dyr, og dyret igen forskelligt fra planten. Så det er en helt ny mennesketype, der vil komme til syne, og det vil vi blive klar over efterhånden, så vi begynder at tegne et signalement af det nye menneske, altså hvad det er, der kendetegner det. Der er vel også en ydre omstændighed i det, at Martinus påpeger, at vi jo bliver påvirket af makrokosmiske påvirkninger. Vi talte før om den nye verdensimpuls. Ja. Men der ligger jo også en lidt tættere impulsstyrke, nemlig fra selve jordklodevæsenet. Ja. Som jo også skubber bagpå, hvis man kan sige det sådan. Ja, det kan du sige lidt om det?
Perspektivet i det er jo dette, at i Martinus fremstillingen, der er jordkloden et levende væsen, sådan som vi er det. Det vil sige, at noget, der kan opleve. Den har altså en tilværelse, ligesom vi har det, og den er inde i en udvikling, og der er et mål for denne udvikling. Og målet for denne udvikling er for jordkloden det samme som målet for vores udvikling, nemlig at nå frem til det rigtige menneskes tilstand. Og det gælder for jordkloden, at den er meget, meget, meget tæt på, at Berlinmuren falder inde i dens indre verden. For den har også rester af dyrisk mentalitet i sig, og det er udslagene af disse rester, der viser sig som det dyriske i mennesket blandt andet. Som de utålige tilstande, vi har på kloden, som en følge af det, det er noget, som også kloden skal gøre op med, og det er den i gang med at tage tilløb til. Og det vil også bidrage til at skabe de omvendninger, der skal til, for at vi får en ny verdensorden. Og på den måde kan man i høj grad sige, at jordkloden den skubber bagpå. Men i hele sin egen bevidsthedsudfoldelse udløser jordklodvæsenet energier, som virker direkte ind på mennesket, som tilskyndelsesfaktorer, som ting, der blandt andet medfører, at der gøres nye teknologiske opdagelser. Og den teknologiske opdagelse, vi i virkeligheden venter på, at kloden skal frigøre i menneskeheden, gennem det at udløse en tilstrækkelig speciel impuls til det, det er at opdage en helt ny energikilde, som gør os fuldstændig uafhængige af den forbrændingsenergi, vi i øjeblikket benytter os af. Det vil altså atomenergi, eller kemisk energi, eller hvad der nu... Fossile brændstoffer. Ja, fossile brændstoffer osv. Det er i virkeligheden en form for energi, der helt er i tråd med det drevende princip med udløsningen af tyngdenergi. Når man forbrænder noget, det er jo at nedbryde det og tilintetgøre det i en vis forstand for at få frigjort den energi, der er bundet i det. Og den energi, man får frigjort, er nemlig primært tyngdenergi. Og derfor er det ikke mindst eksplosionsmotorer, vores teknologi hviler på. Men der er også en anden slags motorer, nemlig elektromotorer. Og de betjener sig ikke af tyngdeenergien på samme måde som eksplosionsmotorer, forbrændingsmotorer osv. Og derfor så kan man forudse, at den nye form for energi, mennesket vil komme til at skaffe sig i besiddelse af i uanede mængder, i ubegrænsede mængder, at den er af elektromagnetisk natur. Og denne energi, den findes allerede potentielt til stede. Og det er i virkeligheden kun et spørgsmål om at finde ud af, hvordan man kan tappe den, hvordan man kan trække på den. Og der er det jo således, at inden for den avancerede kvantefysik, der erkender man jo allerede under sine studier og sin udforskning af det, man kalder skyggeuniverset. Og herved forstår man en side af det fysiske univers, som man kun indirekte har kendskab til, fordi man kan måle vældige tyngdefelter ude i universet, som man ikke kan se den ansvarlige materie til. Og disse tyngdefelter, de er en sådan art, at man kan regne ud, at det, vi kalder tomrummet i universet, det er så fyldt med energi, at 1 kubikcentimeter rummer lige så meget energi, som alle de galakser, der findes, som er kendt, de har i sig. Og det er ikke så lidt. Når man tænker på, at i en almindelig tørv eller briket, som vi fyrer med, der er der faktisk koncentreret så meget energi, at hvis man kunne frigøre det hele, så kunne det få en oceandamper til at sejle hen over Atlanterhavet frem og tilbage i 1000 år. Hvad er der så ikke i bare et klodelegeme? Ja. Hvad er der ikke i en enkelt galakse? Jamen der findes milliarder af galakser i universet. Men alligevel i en kubikcentimeter af tomrummet er der ikke desto mindre mere energi, end der er samlet i alle de galakser, vi kender til sammen. Det er jo utroligt. Spændende. Og det er jo sådan, at kunne man få et sugerør stukket derind, så var verdens og klodens energiproblemer jo løst. En gang for alle. Men det er jo klart, at det vil skabe en kolossal teknologisk revolution. Det vil jo også skabe en enorm samfundsrevolution. Det vil skabe en fantastisk økonomisk revolution. Og for ikke at alt dette skal ende i total kaos og i en fuldstændig nedslidning af jordklodens øvrige ressourcer, fordi så kan man jo begynde at bearbejde dem fuldstændig uhæmmet, så er der ingen energikrise mere. Energikrisen i dag sætter jo en bremse på, hvor meget man kan trods alt udnytte ressourcerne. Og det er jo fordi, vi ikke selv er i stand til at skelne og vurdere og opveje. Vi har egentlig ikke den fornødne ekspertise og moral til at kunne håndtere det. Og det vil vi slet ikke i øjeblikket have til den energikilde, som der her taler om, der er ubegrænset. Men den kan udnyttes, og det menneskeheden venter på fra jordklodens side, det er, at den frigiver den oplysning, den opfindelse, der gør, at man kan begynde at trække på den. Jeg ved jo fra DIFØ's arbejde, altså den organisation i Danmark, der er observatør i spørgsmålet om, hvad der sker på den front, der hedder udnyttelse af alternativ energi.
der ved jeg jo, at man er opmærksom på, at der er enkelte mennesker, der begynder at have føling med netop denne alternative energi. Men det er interessant at se, hvordan disse mennesker bliver mødt med bremser på alle mulige måder. Og det vidner om, at latterliggjort og umuliggjort. Og de kan jo heller ikke helt styre og forstå det. De kan ikke styre og forstå det selv rigtigt, og de kan ikke få optaget deres patenter osv. Så der er mange forskellige bremser på det, og det er i mine øjne et klart udtryk for, at tiden er ikke moden til, at det skal frigives. Fordi det vil føre så mange konsekvenser med sig, som tiden på forskellige måder ikke er moden til. Men altså, der gøres jo masser af andre opfindelser, og det er i virkeligheden virkninger af jordklodens bevidsthedsliv på sit eget plan, der forplanter sig ind i menneskehedens verden, og der giver anledning til alle de mange nye ting, der sker. Der sker jo så utrolig en accelereret udvikling på det teknologiske område, og den er jordkloden faktisk ansvarlig for. Og den er med til at skubbe på menneskets udvikling som helhed. Fordi hele den teknologi, vi bringer os i besiddelse af, den er jo en velsignelse på den ene side, men samtidig er den jo en forbandelse på den anden side, i den udstrækning, vi ikke forstår at forvalte den på en moralsk forsvarlig måde. Og derved er jordkloden også med til at skubbe på menneskets moralske udvikling gennem de udfordringer, de giver anledning til. Så menneskeheden lever i et samkvem med jordkloden, der gør, at den udvikling, jordkloden er inde i, den skubber også på menneskets egen udvikling. Og det vil den blive ved med, indtil der kommer harmoni imellem jordkloden og menneskeheden på det rent menneskelige plan. Men jordkloden er jo, som jeg før var inde på, ved at nedbryde sin egen indre Berlinmur, og dermed frigøre de menneskelige ressourcer inde i den. Og det vil føre med sig en meget bred forvandling af hele klimaet på jorden, af alle livsbetingelserne på jorden. Og det må mennesket jo så tilpasse sig, sådan at det er i kontakt med dem. Det gælder også dyreriget og planteriget. Hele jordkloden som livsfære betragtet vil komme til at undergå en kolossal forvandling. Nu kan det jo lyde som om, at det er en konflikt imellem jordkloden og os som dens beboere. Det er det til en vis grad også i øjeblikket. Men det er vel egentlig en integration, det er en konflikt, der er et led i en integrationsproces. Nemlig. Og hvor konflikten består i, at mennesket er jo ikke klar over, at jordkloden er et levende væsen. Mennesket er ikke klar over, hvad det er, jordkloden er på vej hen imod. Mennesket er i det hele taget ikke sindet til at ville samarbejde med jordkloden, når det drejer sig om at virkeliggøre de intentioner, jordkloden har. Og så længe mennesket ikke er på bølgelængde med jordklodens intentioner, altså det, den har til hensigt, så følger mennesket modstræbende med. Det reagerer modstræbende på det, som det nødvendigvis må gøre for selv at overleve. Det er tvunget til at gå frivilligt med. Og så længe det er tilfældet, så er det konfliktbetonet. Men set i en overordnet sammenhæng, der er det en integrationsproces. Det er en integration mellem menneskeheden og jordkloden, som i det øjeblik, den når sit fuldbragte stadium, vil medføre, at menneskeheden kommer i dagsbevidst forhold til de tanker og følelser, som jordkloden som makrovæsen beskæftiger sig med, sådan at man på dette plan kan samarbejde om at virkelig gøre en masse ting, som er utrolig spændende. Det er jo betegnende, at netop i en ny moral, en ny verdensmoral, men også med en begyndende intelligens, at der dukker så pludselig en Steiner, en Blavatsky, en Martinus op. Fordi hvis vi kigger lidt nærmere på dem, så er de jo alle sammen kommet i og omkring år 1900, plus minus. Hvis vi nu skal betragte det i forhold til de gamle verdensreligioner, men altså også i forhold til, hvorfor kommer de lige nu, så kunne det være spændende at høre, hvilken rolle spiller åndsvidenskaben i den nye tankegang? Hvad er dens formål? Ja, dens formål er jo at argumentere for den moral, som de tidligere verdenskendøsere er fremkommet med. Den har de jo fremsat, altså Kristus for eksempel, har jo fremsat sin lære i form af moral påbud. Bjergprædikenen for eksempel, salige er de fattige ånden osv., særlige ydmyger, alle de forskellige ting, som er hans anbefalinger i moralsk henseende. Det er han jo kommet med som udtalelser, der for en vis betragtning svæver frit i luften, og som for mange vedkommende synes direkte fornuftsstridige. Og det er der jo mange, der indvender, at Kristi lære, den er jo ikke til at føre ud i virkeligheden. Den kan ikke realiseres, uden at man prisgiver sig selv. Og det er jo klart, fordi den er et opgør med dyrerigets normer. Så derfor
så kan man ikke interessere sig for kristendommen i det lange løb, uden at sætte spørgsmålstegn ved grundlaget for den og de udtalelser, der er tale om. Og det, der kendetegner de nye verdensgenløsere, som du rigtig nævner eksempler på, som Steiner og Martinus og Blavatsky osv., det er jo, at de argumenterer for denne moral ved at henvise til den måde, virkeligheden er indrettet på. Det er nemlig den sammenhæng, der er afgørende for den nye verdensimpuls, for det religiøse liv, der vil komme ud af den nye verdensimpuls. Det er, at her er moral og virkelighedsforklaring nøje knyttet sammen. Verden er indrettet på den og den måde, og følgelig så er det i menneskets egen interesse at handle og reagere og agere på den og den måde, hvis det vil sin egen lykke. Det er ganske enkelt. Så det, der det nye ved det religiøse liv, der vil komme, det er, at det udvikler sig mere og mere videnskabeligt betonet. Fordi videnskab, det er jo et spørgsmål om at undersøge virkeligheden. Hvordan er virkeligheden indrettet? Og den videnskab, vi kender til, den har jo forløbet koncentreret sig om den fysiske virkelighed, som den jo efterhånden har været i stand til at kortlægge ganske nøje. Og vi ser, at vi har endda en praktisk nytte af det i form af den teknologi, vi er kommet i besiddelse af. Det er jo en praktisk måde at udnytte den viden på, man har fået om, hvordan den fysiske virkelighed er indrettet. Nøjagtigt det samme vil komme til at gælde efterhånden, som man interesserer sig for den åndelige virkelighed, som vi jo hidtil kun har haft føling med igennem vores fornemmelse af vores eget sind. Dette sind eksisterer også i andre væsener. Det eksisterer i jordkloden. Vi lever i virkeligheden i jordklodens sind. Den verden, som jordklodens sind danner. Og efterhånden, som vi stiller spørgsmålstegn til vores egen indre verden og får svar på dem, så begynder vi også at forstå, hvordan den indre verden er, som jordkloden har, der for også er en ydre verden. Og derved kommer det til at gælde, som det gamle græske ordsprog siger, kend dig selv, og du kender universet og guderne. Og efterhånden, som man kender det åndelige univers, får kendskab til det åndelige univers, både inden for sig selv og uden for sig selv, lige så godt som man kender det fysiske univers, vil man også på det åndelige område kunne udvikle teknologier, teknikker, måder at takle den åndelige materie på, der er mindst lige så spændende, fascinerende og rigt på muligheder, som den teknik, vi kender på det fysiske område. Det vil være parallelfænomener. Og det, man kan svare sammenfattende, det er, at den nye verdensimpuls, de nye verdensgenløser, de udmærker sig ved at kaste lys over den åndelige virkelighed på en sådan måde, at der er et grundlag at tage fat på for en åndelig udforskning af det, for en virkelig videnskabelig udforskning af det. Og efterhånden som den begynder at komme i gang og fuldbyrde sig, så vil den også have nogle resultater, som kan blive udnyttet i praksis. Og hvis jeg skulle nævne et spændende resultat af det, så vil det jo være dette, at mennesket vil tilegne sig et herredømme over materien, der sætter det i stand til at opløse den og gendanne den og flytte den i forbindelse med det, sådan at det kan transportere de størst tænkelige fysiske genstande fra et sted til et andet på et øjeblik. Ja, det tager faktisk ingen tid, for lige så hurtigt den er væk det ene sted, så er den, kommer den til stede et andet sted. Altså det er dematerialisation og materialisation? Ja, akkurat. Altså teleportation via dematerialisering og rematerialisering af materien. Men her må vi så lige bryde ind og så sige, det har ikke noget med de gamle psykiske, spiritistiske evner at gøre. Vi taler så om en slags højpsykisk struktur, som er fremkommet ud af vores åndelige udvikling, og ikke ud af en psykisk udvikling, selvom det i grunden selvfølgelig er de samme elementer. Det er jo en af de samme elementer. Men de er baseret på forskellig udvikling? Ja, det er det, og forskellige teknikker. Det kan jo udnyttes på forskellige måder. For eksempel så hedder det sig om den måde, man flyttede stenene på, da man byggede de store pyramider, at præsterne de havde et blad fra en ganske bestemt plante, som de ridsede i på en ganske bestemt måde, og lagde på blokken og udtalte en ganske bestemt formel, så løftede blokken sig fra jorden, og så kunne den simpelthen styres med tanken derhen, hvor den skulle være. På den måde kunne man flytte disse blokke. Det er en måde at gøre det på. Der findes masser af andre måder at gøre det på. Man kan ligesom, ikke sige, findes... resultat af åndelig udvikling. Ja, det er resultat af indsigt i naturens love. Nemlig. På det åndelige område. Og denne indsigt vil i stigende grad komme til stede, efterhånden som man bedriver ånds videnskab ud fra det Steiner har sagt, ud fra det Martinus har sagt, ud fra det Blavatsky har sagt osv. Efterhånden vil man komme på sporet af disse naturkræfter og forstå dem på en sådan måde, at man vil udvikle en naturlig teknik, og den vil være forskellig fra det, præsterne brugte dengang, men det vil være lige så effektivt, den vil have det samme resultat selvfølgelig.
Ja, og det er jo ganske fantastisk. Martinus siger jo, at en dag så vil mennesket jo kunne dematerialisere og rematerialisere materien alene med sin viljeføring, med sin tanke. Men inden det kommer så vidt, så vil det udvikle apparater, der kan gøre det, som er forstærkere imellem mennesket og så den materie, der skal behandles. Overgangsfænomener. Det er et overgangsfænomen, ja. Det er hjælpemidler til det. Men det er resultater af åndsvidenskab. Og det er sådan nogle ting, som hører med til den fremtidige verdensorden, vi står overfor at skulle virkelig gøre. Men det er jo klart, at det at beherske materien så suveræn, det kræver også en høj moral. For ellers vil det jo blive brugt i dræbende øje med på en sådan måde, at det vi kender i dag som de værst tænkelige dragsmidler, det vil være en ren fornøjelseskovtur i forhold til det, der kan lade sig gøre på den anden måde. For der vil man jo kunne hensætte et menneske i sygdom og invaliditet og lidelse med tankekraften alene, på en sådan måde, at det ikke har nogen som helst mulighed for at frigøre sig eller holde sig fri af det. Og derfor er det så snilt indrettet, at der vitterlig fremkommer først på det tidspunkt, hvor moralen har nået en vis højde. Akkurat. Det er et led i integrationen mellem jordklodevæsenet og menneskeheden, der styrer frigørelsen af tingene på en sådan måde, at det ikke kommer for tidligt. Igennem årtusinder har forskellige religionsstifter og adepter, guruer og andre jo prøvet at råde og vejlede og så stukket fingrene op i luften og sagt, hallo, det er den vej. Og derfor er det jo også naturligt, at en mand som Martinus, som havde et kosmisk overblik, han hele tiden blev spurgt om, jamen hvad skal vi gøre for at blive kosmiske? Det førte jo også til noget. Ja, det blev han jo spurgt om adskillige gange, fordi når folk har lært hans arbejde at kende, så indser de jo, at der er et spring mellem teori og praksis. For de grønne tegner Martinus et meget præcist søkort af den åndelige virkelighed, som vi kan orientere os på, men også der gælder det jo, at et af søkortet er at forstå et andet skib og høre. Og det udløser jo det spørgsmål, hvad kan man så egentlig selv gøre? Fordi når nu man er del i en udvikling, som naturen dybest set selv tager sig af, og som vil føre ind frem til det mål, som er målet for udviklingen, nemlig det fuldkomne menneskes tilstand. Hvad er der så grund til at gøre noget selv, og hvis det er tilfældet, hvad kan man så gøre? Og det så siger Martinus, at det er da klart, at det er i den enkeltes egen interesse at arbejde med livet, frem for at modarbejde livet. Og selvom det ikke vil lykkes at modarbejde livet, så vil det måske lykkes at påføre sig selv nogle ubehageligheder i forsøget på det. Og dem kan der være grund til at undgå, og det er der mulighed for, hvis man får stukket den kurs af, som det drejer sig om at udvikle. Hvis man bliver bekendt med og informeret om den kurs, som udviklingen følger, og det mål, den har for øje, så kan man jo selv arbejde med på at nå dette mål. Og der ved en lejlighed, hvor han blev spurgt om, ja, hvad er det så konkret, man kan gøre, og hvad er det for nogle indstillinger af sindet, det drejer sig om, så udtalte han jo det, der senere blevet hans berømte 7 leveregler, og som jeg jo fundet lejligheden til at citere her. Den første af dem, den lyder, udslæb begrebet fjender af din bevidsthed. Ja, tak. Og det er jo allerede ret så meget at forlange, og der gjorde han jo opmærksom på, at en ting er jo at sætte sig et mål, noget andet er at have nået det. Og det er jo helt igennem i orden, at man ikke har nået målet den samme dag, man sætter sig ved. Ja, må det. Men hvis man mener det alvorligt, så er man jo som det mindste forpligtet til at anstrenge sig for at nå hen til målet. Men mere har man heller ikke grund til at kræve sig selv. Så det var ikke hans hensigt at sætte opgaver op, der overvældede mennesker og knugede dem ned. Samtidig med at han satte disse mål op, så forklarede han, at man skal tage et skridt ad gangen. Delmål, ja. Når bare man altså virkelig stræbte, så gjorde man, hvad man kunne. Og det gælder også for de andre leveregler, fordi de er alle sammen virkelige udfordringer. Akkurat som den første, den lyder jo altså, udslæb begrebet fjender af din bevidsthed. Den næste, den lyder, tag aldrig til genmæle over for vrede, bagtagelse eller andre former for ubehag, der er rettet imod dig. Og der er han jo helt på linje med Kristus, der jeg siger, at I skal elske dem, der hader, forfølge jer og vende den anden kendt til, når I bliver slået, og så videre, så videre. Det er for så vidt det samme, bare en anden formulering. Men der har vi jo netop forsvarsinstinktet. Ja, ja. Som virkelig besværliggør, ja. Skal vi sige, vores evne til at komme ud af den gamle proces. Ja, netop, ja.
fordi vi jo forsvarsmæssigt er enormt gode til at forsvare os. Det er klart. Og vi har jo i den moderne tid også i en frigørelsesøje med en tilskyndelse ligefrem til at lære at acceptere sig selv. Og der kører jo mange kurser, som går specielt på at få dig til at lære at acceptere dig selv, lære at sige nej, ja. Lære at sige fra. Ja, vist. Og som jo er vældig godt, fordi det aktiverer væsenets skelneevne også i situationer. Ja. Men som jo også i andre situationer kan betyde, at man måske overdriver den faktor, ja. Og så begynder at foretage store og voldsomme forsvar for en selv, som egentlig går imod den tilskyndelse, som her ligger. Jo, det er der, ja. Jo, men altså, logikken i det, det er jo den, at i hvorvel det er rigtigt, at mennesket har lov til at acceptere sig selv, så er det også rigtigt, at det har grund til at acceptere andre, fordi de er i samme situation, at de har lov til at acceptere sig selv. Og når de har lov til at acceptere sig selv, så har de også lov til at forvente at blive accepteret af andre end sig selv, fordi de har de samme vilkår, vi er i samme båd simpelthen. Og derfor så fremmer man jo den menneskeliggørelsens proces, fremmer man jo ved at respektere andre mennesker, at de er i samme situation, som man selv er, og lade dem være, som de er. Og det består jo i, at man i hvert fald ikke på negativ måde tager sig genmælde mod virkningerne af deres ufærdige sider. For vi har alle sammen ufærdige sider. Og hvis man skal neutralisere dem, så er den bedste måde, at man ikke tager sig genmælde over for det. Lad os tage et eksempel. Jeg angriber dig for ikke at være seriøs i den her udsendelse. Ja. Og efter Martinus, skal vi sige, forslag, ja. Så er det egentlig nu, at du siger, nå jamen, det mener du. Ja, ja i det tilfælde, jeg vil sige det, så vil jeg tillade mig at påstå, at jeg gør, hvad jeg kan for at være seriøs. Og hvis ikke det er seriøst nok, så er det bare ærgerligt. Og så er jeg bare til at træde fra og overlade stolen til en anden. Ja. Sådan det er det. Det er faktisk. Nok noget, der det falder jeg, mange mennesker. Det vil jeg gøre lidenskabsløst, fordi det vil jeg synes var meget naturligt. Det vil ikke engang være nogen overvindelse. Så det skal jeg ikke roses for. Nej. Men man kan sige, at for mange mennesker vil det være vældig svært ikke at tage til genmæle, og, ja. Og en del mennesker vil jo sige, jamen så er man jo en vatnisse. Så er man en vatnisse, og så er man en værhane, og man har ikke nogen standpunkter og så videre, man har ingen karakter og så videre. Jamen det er jo rigtigt, og ud fra visse betragtninger kan det også have sin rigtighed. Men hvis nu en standpunkt det er, at man vil respektere andre mennesker, og man står fast på sin ret til at respektere andre mennesker, eller som Piet Hein sagde, jeg vil ofre min sidste blodstråbe på at forsvare en andens ret til at sige sin mening. Jamen, så er det standpunktet. Så er det jo ens holdning. Og den kan være lige så respektabel som det, at man mobiliserer sig på en eller anden krigerisk måde for at forsvare sit eget ego og sit eget image. Men det er jo offersynspunktet, der gør sig gældende. Det er jo et kendt begreb inden for økonomisk teori. Hvad vil man ofre for at opnå dit eller dat? Og her gælder det jo også, hvis det er fredens sag, man vil arbejde for, er man så også parat til at betale fredens pris? Eller vil man hellere betale krigens pris, der jo er konflikt osv.? Det er op til den enkelte selv. Det kommer an på, hvad det er for et mål, man sætter sig, og hvor langt man er parat til at betale prisen for at realisere dette mål. Men der er selvfølgelig grænser for alting, og selv den bedste hensigt kan jo også drives ud i tossegodhed. Og når Martinus her i virkeligheden anbefaler en at vende den anden kind til, så mener han det ikke på den måde, at man ligefrem skal opfordre folk til også at slå på den anden kind. Han mener jo dette, at når nogen møder dig med sin dyriske side, så kan du stå der ved at reagere med din menneskelige side. Og det gav han i øvrigt selv et meget fint eksempel på, da han var forholdsvis ung. Han havde af det menneske, som introducerede ham og hans arbejde i antroposofiske kredse i sin tid, den kendte klokkestøber Bernhard Løv, der var en forgrundsfigur i dansk antroposofi der omkring 1920-25. Af denne Bernhard Løv havde han som et venskabspant fået foræret et dobbeltkapslet guldur, som han af veneration over for Løv altid gik med. Og Martinus han udmærkede sig ved, at han gik utroligt mange og lange spacereture. Dels fordi han havde brug for at røre sig, dels fordi han trængte til ligesom at se sig omkring og se livet, som det udfoldede sig omkring ham. Også for ligesom at finde bekræftelse på sine analyser i det, han så udfoldet sig omkring sig. Så han gik mange lange ture igennem København.
Og her sker det så en dag, han går igennem Fældeparken. Og dengang var Fældeparken ikke så helt så fredeligt område, som det er nu. Der var lyssky elementer, der færdedes der. Og ved et tilfælde så løber han ind i sådan en gruppe unge mennesker, som da han gik forbi, reagerede på den måde. Og en af dem træder hen foran ham og siger: "Hej med dig, Marker. Det er et dejligt guldur, du har der." Han kunne se, at han havde sådan en kæde. "Det var da et dejligt guldur, det kunne jeg bare tænke på at se." Og så, "Jamen det er da i orden til, at Martinus har tog uret op." Og, "Ja, det er sgu da et herligt guldur, det kunne jeg bare tænke mig at få. Hit med det, Marker." Og han taler selvfølgelig mere truende, end jeg siger det her. "Nå," siger Martinus, og ser venligt på ham. "Jamen altså, hvis de har mere brug for uret, end jeg har, så er de da velkommen til at få det." Og han blev jo voldsomt pat, men han tog sig ud af til sig, og så gik Martinus videre. Han var selvfølgelig ked af det, men han følte, der var ikke andet at gøre her, hvis han ville være i overensstemmelse med det, han stod for. Og så sker der det, at han er ikke gået mere end 10 skridt, så råber manden efter ham: "Hej du det her, Marker, jeg vil sgu ikke have det alligevel." Og så får han ind og afleverer det igen. Og i mine øjne er forklaringen den, at da Martinus afleverede det, så var det ikke med tilkæmpet ro eller undertrykt vrede. Nej, det var i en venlig følelse og med en udstråling af venlighed. For jeg har set ham i de situationer, altså lignende situationer, hvor den udstråling, som var karakteristisk for ham, var virkelig påtagelig og fuldstændig umulig at overse. Og jeg er ikke i tvivl om, at det netop var udstrålingen, at han mente det hele hjertet, der gjorde indtryk på den anden, og fik ham til at se sin egen ringhed på en sådan måde, at det kunne han alligevel ikke leve med. Så det er jo et meget godt eksempel på en måde at vende den menneskelige side til. Han hjalp virkelig den unge mand. Han hjalp den unge mand på bedre veje og bedre tanker, i det mindste midlertid. Og det er i hvert fald et eksempel på at vende den menneskelige side til, når nogen møder sig med den dyriske. Fremskyndet er spørgsmålet om, hvad kan vi dog gøre? Ja, der var jo flere sætninger. Ja, jeg har jo kun talt om to af disse 7 gyldne leveregler. Jeg ved ikke, vi skal måske ikke gøre så meget ud af dem alle sammen, men jeg kan da nævne dem. Den tredje, den lyder således: sig aldrig selv noget ondt om nogen eller noget. Det er vel egentlig noget, som er utrolig, hvad skal jeg kalde det, almindeligt, at vi gør. Ja. Så der rammer han jo næsten i solar plexus. Han rammer i hvert fald noget, som vi alle sammen har grund til at beskæftige os med, at tage til os. Det er et meget stort arbejdsfelt, alene den ene gyldne leveregel definerer. Og det er jo i hvert fald et område, som ikke er mere uoverkommeligt, end at vi kan tage fat på det og beskæftige os med det. Og opnå nogle resultater uden for alt for voldsom anstrengelse. For meget ofte, så gør vi det jo i ubetænksomhed. Det er jo meget tit tilfældet, at man tænker ikke rigtig over det. Men det er jo igen en følge af, at man føler ikke rigtigt på de menneskers vegne, som det går ud over dem, man omtaler negativt. Hvis man gjorde det, så ville man jo ikke kunne få sig selv til det. Hvis man tænkte sig i de andre sted, så ville man jo omgående klappe tænderne sammen om tungen. Og allerbedst ikke tænke det. Ja, akkurat. Ja. Men det er jo næste skridt igen. Så den fjerde leveregel, den siger: vær absolut sand eller ærlig i alle livets forhold. Og det er jo også en meget vigtig ting, en meget svær ting i øvrigt, fordi hvor går grænsen mellem det at være ærlig og det at være hensynsløs ærlig? Det er meget svært, og det er på så vidt forståeligt emne at komme ind på lige i den sammenhæng her måske. Men den måde, Martinus primært mente det på, det gav han jo, hvis jeg må bruge et nyt eksempel, det gav han jo selv et eksempel på, dengang han var ansat som majorist på enheden. Det var i øvrigt, inden han havde sin åndelige oplevelse, hvor han jo sad på kontoret og havde til opgave også at tage telefonen. Og den chef, som han arbejdede under, han var ikke altid interesseret i at snakke med alle de mennesker, der ringede. Og så ved en lejlighed, hvor Martinus havde taget telefonen, så siger chefen til ham: "Sig, jeg ikke er hjemme." "Jamen det kan jeg ikke," siger Martinus. "Jamen det kan det da godt. Sig, jeg ikke er hjemme. Jeg er ikke hjemme for ham." "Jamen det er jo ikke sandt," siger Martinus. "De er jo hjemme. Det kan jeg ikke sige." Og han blev stiktosset ved Martinus holdt fast på sit. Så han var nødt til at gå til telefonen. Men han blev respekteret for det. Han blev ikke smidt ud af kontoret. Han blev respekteret for det, og han blev i virkeligheden lagt mærke til på en sådan måde, at han blev taget med på rådet, da der senere opstod forskellige problemer.
som krævede et vist moralsk habitus. For det havde man jo så løjet, at han havde. Hvad var det for problemer? Er det nogen, du har kendskab til? Ja, det var med noget snyderi, som kuskene de gjorde sig skyld i. Og som var fyringsgrunden. Og hvor man så alligevel havde lidt samvittighedsnag over for disse kuske, fordi det var meget alvorligt. Det var jo i en periode, hvor der var stor arbejdsløshed osv. Og der havde man jo ikke noget socialkontor at gå hen på, så det var virkelig alvorligt. Så derfor så kvidede man sig alligevel lidt ved det, men på den anden side set, man ville også gerne statuere et eksempel og vise, at det var fyringsgrund at snyde med vælten og fløden osv. Så man var i dilemma, og så tog man Martinus på rådet, og han sagde så, ja, nu var det en ung kus, det drejede sig om her. Han sagde, jeg kender den unge kus så godt, så jeg ved, at for ham vil det være tilstrækkeligt med en alvorlig advarsel, altså med en lærestreg. Så jeg vil foreslå, at man lader noget gå for ret, og jeg føler mig helt sikker på, at hvis man gør det, så vil han værdsætte det så meget, at han vil blive, om ikke den bedste, så en af de bedste kuske i foretagene. Og det fulgte man, og det viste sig også at være rigtigt. Så det var jo så et udtryk for, at man havde set rigtigt. Ja. Da man kom ud fra det utrolige, Martinus ikke vil sige, at chefen ikke var hjemme. Det førte så det andet med sig. Ja, det var den leveregel, men altså den er jo svær, fordi der er jo en grænse mellem det at være ærlig og så at være hensynsløs ærlig, ja, som optræder på mange måder. Men man kan jo også være ærlig ved at tige. Man kan være ærlig ved at tige, og man kan være ærlig ved at sige sandheden på en hensynsfuld måde. Det var den. Og så kommer der en, som også er vigtig, nemlig den at være absolut upåvirkelig af smiger, ros eller dadel. Og det var jo fordi Martinus, han var jo meget optaget af begrebet ydmyghed, ægte ydmyghed. Og derved forstod han en holdning, der udtrykte en balance mellem mindreværdskomplekset til den ene side og mereværdskomplekset til den anden side. Nemlig det, at man balancerede mellem erkendelsen af egne evner, som de var, og egne begrænsninger, som de forefandtes. Uden at man faldt ned, hverken til den ene side eller til den anden side. Og så i øvrigt tilkendte guddommen og livet æren for det hele, men også ansvaret for de begrænsninger, man stadigvæk havde. Så med denne balancegang som grundlag, så er der jo ikke andet end til at tage hverken smiger, ros eller dadel alvorligt. Dadelen, den retter sig mod det ufærdige i en, og det er jo legitimt, fordi et grønt æble kan jo ikke være for, at det er grønt og surt. Det skal det og må det være, i henhold til det stadium, det har nået. Det er ikke pligt til at være sødt. Og når det bliver sødt, jamen det er jo ikke nogen fortjeneste i den forstand. Det er bare en konsekvens af den proces, det er inde i. Så man har ikke grund til at dadle æblet, at det er grønt, og man har heller ikke grund til at rose for, at det er blevet sødt. Og som det er med et æble, er det også med medmennesker. De er også grønne æbler på forskellige stadier. Og som sådan, og det er man også selv. Så det, man har nået, det er naturligt, at man har det. Og når man bliver ros for det, jamen det er okay, men man behøver ikke lægge noget i det, udover at det er en konstatering af, at andre har registreret, at man har de her de egenskaber. Man skal ikke blæse op over det. For det øjeblik, man blæser sig op over det, så sker der, hvis man ser det i en åndelig sammenhæng, så sker der det, at man kommer med sig selv til at spærre for udsigten til guddommen. Fordi man ser næsten kun sig selv. Man ser næsten kun sig selv. Og ikke den ubetydelighed, der hedder guddommen. Set i det perspektiv, der bliver Gud jo så uvæsentligt. Ja, det er klart. Ja. Og så kommer som den sjette, vær aldrig med til at dræbe, såre eller lemlæste. Og det kan vi uden videre forstå, at det må være en etisk fordring, en moralsk fordring til et menneske, som gerne med sig selv vil bidrage til en bedre verden at leve i. Og så kan man så sige, at et af de ord, som måske er stærkest i den sætning, det er sikkert ordet såre. Ja. Fordi det er en hårfin. Det er jo en hårfin, ja. Og det er jo en meget nemmere ting at komme til at gøre, end det at dræbe. For det er jo en alvorlig sag, det føler de fleste spontant. Men det at såre, også med sine ord og bemærkninger, med sine holdninger, mimik og så videre, med hele sådan en væremåde, er jo et stort område, som kan være til lige så stor skade for andre mennesker, som det at begå regulære drab. Der er mange mennesker, der begår selvmord, fordi de er udsat for andre menneskers foragt og sårende opførsel, på en sådan måde, at det helt betager dem glæden af tilværelsen. Så det er vigtigt. Men det er jo noget, vi kan tage fat på. Det er jo ikke svære. Det er jo ikke svære ting at tage fat på. Det er jo bare at være opmærksom på det, og så mobilisere sin interesse i det projekt, man er gået i gang med,
til fordel for det at opnå nogle resultater. Det kan man jo da. Og så som den sidste, der ligesom afrunder de foregående, og som er lidt længere, den lyder således her. Lad aldrig din tanke afvige fra at beskæftige sig med, på hvilken måde du absolut bedst kan tjene dine medvæsener. Da udfører du den allerhøjeste form for yoga, eller den fuldkommeneste træning, er den del af udviklingen, der er stillet inden for din viljes rækkevidde, og som i forbindelse med den øvrige del af livets bearbejdning af din natur, sluttelig vil føre dig frem til den moralske genialitet, eller skabe dig om til at udgøre det fuldkomne væsen, eller et gudemenneske. Og det er jo netop det, at nå frem til at blive et menneske i Guds billede og lignelse, der er målet for evolutionen, og dermed også målet for de bestræbelser, man kunne have lyst til at udfolde i sin egen moralske vandel. Og der ser vi jo i den sidste sætning her, en meget spændende ting, som han ligesom gør klart opmærksom på, i det han jo siger, nemlig det, som ligger inden for viljen, og det, der ligger uden for viljen. Han skiller jo mellem, at udvikling er ikke kun et viljespørgsmål, men der er nogle kredsløbstrukturer, der er nogle energier, du har til rådighed, der er nogle bestemte evner, der er en sum af lidelser og andre ting, som skal være igennem. Men så er der så det, du kan gøre med din vilje. Altså, Martinus talte jo meget om det, han kaldte myndighedsområdet. Og det vil sige, det område af tilværelsen, hvor man har indflydelse, og hvor man kan gøre sin indflydelse gældende. Og det er inden for dette myndighedsområde, at man har grund til at praktisere disse 7 gyldne leveregler. Og det vil sige, at det, der drejer sig om, det er først og fremmest at gøre forsøg på at lave sig selv om, og ikke så meget de andre eller verden. Efter vi nu har kigget på det jordiske menneske, og har talt specielt om den moralforvandling, der finder sted i en ny tidsalder her, en ny verdensimpuls og igennem en helt ny periode, en kolossal omvæltning. Så skal vi tilbage til gennemgangen af baggrunden for hele dette fantastiske, kolossale, store verdensbillede, som er vores fysiske verden. Og nemlig, drama. Ja, drama, ja. Alle de energier, der ligger bagved der. Og der kan vi jo tage en lille status på de grundenergier, som vi samtidig får gennemgået ved at gennemgå de forskellige riger i verdensalden. Ja. Og her er vi nået frem til, at vi har haft instinkt og tyngdenergien som begrundelse for henholdsvis plante og det egentlige dyrerige, men altså også en del af vores, absolut en del af, af vores deltagelse i dyreriget. Og nu begynder vi så småt egentlig at støde på 2 andre energier. Først og fremmest følelsesenergien, og vi har berørt lidt intelligensenergien. Ja. Hvor er vi henne? Hvis vi skal koble de 3 af dem sammen i første omgang, og så koble de andre til. Ja, der er egentlig grund til at koble 4 energier sammen, når man taler om de jordiske menneske, og også til en vis grad dyret, for det er jo specielt dyreriget, vi beskæftiger os med, og til det hører altså mennesket stadigvæk i en vis udstrækning. Og hvis man ser på dyreriget som grundenergiområdet betragtet, så er det udmærket sig ved, at tyngdenergien, det er den førende, det er den dominerende grundenergi. Altså denne dynamiske energi, som også er den primært ansvarlige for selve materiefænomenet, altså for selve det, at der findes stof til, det er primært tyngdenergien, der er ansvarlig for det. Så, og det er altså den dominerende grundenergi hos dyret. Og den er så assisteret af instinktenergien, som er en arv for planteriget, som er taget med fra planteriget, og som hjælper dyret i et evne til at takle alle de mange situationer, det kommer ud for, i den natur, det lever i, på godt og ondt, og hvor det jo er udsat for mange udfordringer, som det ikke har intelligens og forstand til at kunne løse, men som det kan løse ved hjælp af sit instinkt. Og de løsninger, som dyret foretager ved hjælp af instinktet, det går simpelthen på, at dyret kan med sit instinkt trække på de erfaringer, som hele dyrearten har gjort tilbage gennem tiden. Alle disse mange erfaringer er til rådighed via instinktet. Ikke som noget, man kan tage ind og sige, sådan og sådan og sådan har man erfaret, og så må man gøre sådan og sådan og sådan. Det sker fuldstændig automatisk. Når dyret kommer ud fra den og den række sansestimuli, eller den og den situation, jeg vil sige, så ryger det igennem dyret ind på det, man kalder den fylogenetiske erfaringsbank, altså hele dyreartens samlede erfaringsmængde. Det må vi vist have en overforklaring på. Ja, fylogenetisk, det betyder arten, altså fylo, artens og genetisk, det er skabende.
Altså hele den erfaringsbank, arten har skabt gennem tidens løb, den står til rådighed for det enkelte dyr på en ubevidst måde. Sådan at når det kommer ud fra en situation, så ryger impulserne ind i denne erfaringsbank, og så kommer der en reaktion tilbage fra erfaringsbanken, der går lige ind på dyrets bevægelsesapparat, kan vi sige, sådan at det handler i overensstemmelse med det, der er dets overlevelsesforudsætning. Det er artens dyrekøbte erfaringer igennem mange millioner år, der står til rådighed på denne måde. Altså et program, som den automatisk kobler sig ind på, ja. Og som så giver absolut en reaktion ud på skærmen. Og som den så reagerer på, ja. Lige så spontant. Så det gælder altså for dyret generelt, som Niels Bohr sagde om glasålen, at den kan finde tilbage til Sargassohavet, som den aldrig har set eller været i, fordi den ikke ved, hvordan den gør det. Men den kan ikke det, som endda gør det. Og det gælder alle dyr. Det er samspillet mellem tyngdeenergien og instinktenergien, vi taler om det her. Instinktenergien er vejledende for, hvordan tyngdeenergien omsættes hos dyret, udnyttes hos dyret. Og det gælder også i stor udstrækning for mennesket. Men der træder så en supplerende evne til, der efterhånden vil tage magten fra den rolle, instinktenergien spiller, nemlig intelligensen. Fordi det er ikke alle situationer, instinktenergien kan klare. Hvis der er et problem, som der ikke er en løsning på i den fylogenetiske erfaringsbank, fordi det har man ikke været ude for før, så må dyret give for tabt. Det kan det ikke klare, det problem. Så derfor kan instinktet ikke løse alle problemer for dyret i dets forsøg på at overleve. Og følgelig har det interesse i at få en anden evne udviklet, evnen til at tænke sig frem til løsninger, og det er intelligensen. Så derfor begynder intelligensen så småt at udfolde sig hos dyret, og det bliver jo den helt afgørende grundenergi i det dyr, vi kender som mennesket. Det er denne grundenergi, der gør, at mennesket er det dyr, der er alle andre dyr og alle andre livsformer overlegent her på kloden. Det er intelligensen. Men en meget vigtig fjerde grundenergi, det er jo så følelsesenergien. Som vi skal til at tale meget om. Ja, den må vi til at lære. Og følelsesenergien, den ligger jo til grund for vores egen evne til at føle generelt. Det er jo det, der begrunder dens navn. Og det skal forstås på den måde, at hele vores følesans, i det hele taget, hele vores evne til at sanse med syn og hørelse osv., det er den måde, følelsesenergien virker på inde i os. Men som grundenergi betragtet, må man definere det på en anden måde, fordi der spiller den en rolle som modpol til tyngdeenergien. Tyngdeenergien, det er jo en dynamisk energi, det er en ekspansiv, altså en udvidende kraft, kan man sige. Og der er det lige omvendt for følelsesenergiens vedkommende. Det er en sammentrækkende kraft. Og på denne måde kan man sige, at følelsesenergien, det er så at sige en antidynamisk kraft. Det er en kontrollerende kraft. Det er en kraft, som sætter jeget i stand til at kontrollere tyngdeenergien mere eller mindre, alt efter hvor meget følelsesenergi er til rådighed. Her må vi nok lige stoppe op, fordi... Man kan tænke sig som en ballon, man puster op. Ja. Hvor det, at man puster luft ind i ballonen, det er et udtryk for den rolle, tyngdeenergien spiller, principielt. Mens ballonvæggen i dens forsøg på at holde luften inde og øve modstand mod luften, det er et billede på den måde, følelsesenergien virker på i selve energisammensætningen. Følelser, det er noget varmt, det er noget udvidende. Ja. Mange mennesker vil måske forveksle følelser og følelsesenergien, ja. For det er jo ikke nødvendigvis det samme. Nej, det er rigtigt. Kunne du prøve at beskrive? Ja, altså, som Martinus fremstiller det, vi kalder følelser, der er der tale om, at disse følelser, det er den måde, hvorpå vi oplever sammenstødet eller samarbejdet mellem tyngde og følelse i os selv. Så følelser er ikke kun et spørgsmål om følelsesenergi, men et spørgsmål om samspil mellem tyngdeenergi, der jo er en varm energi, om jeg så må sige, og så følelsesenergi, der er en kold energi. Man kan jo også tale om, at mennesker i deres holdning er iskolde med hensyn til deres følelsesliv. Ikke? De har et iskoldt følelsesliv. Og det er jo der, hvor tyngdeenergien ikke får lejlighed til at gøre sig gældende, sådan at det faktisk bliver livgivende følelsesliv. Så det vil sige, de er beherskede, koldblodige, sammentrækkende, sammenpressede og fattede. Ja. Alt det er bare et udtryk for noget sammenpressende, nemlig følelsesenergi. Ja. Det er sådan set, at følelsesenergien er i overvægt over for tyngdeenergien, sådan at den egentlig bliver en livshæmmende faktor. Det viser jo, at så man ikke uden forbehold kan kalde tyngdeenergien en ond grundenergi, fordi den ligger til grund for det drevende princip, sådan kan man heller ikke kalde følelsesenergien ensidigt en god energi,
fordi den ligger til grund for det livgivende princip. Den er kun god i det øjeblik, den spiller sammen med de andre grundenergier på en hensigtsmæssig måde, på en god måde. Og det gør den jo der, hvor man kan tale med udfoldelsen af et varmt følelsesliv, af varme følelser. Der er der tale om et ideelt samspil mellem tyngde og følelse. Men i princippet, der er altså følelsesenergien sammentrækkende, og tyngdeenergien er udvidende, og der hvor de så spiller sammen, der vil der opstå en vis spænding, og når denne spænding opleves i sindet, forbundet med alle de indtryk og så videre, vi har, så oplever man det som en eller anden stemning i sindet. Og netop stemning, man stemmer et klaver, man stemmer en streng, man stemmer en violin, det er udtryk for, at man bringer strengen i en bestemt spændingstilstand. Og på samme måde er de stemninger, vi oplever inde i os selv, så følelser, glæde, sorg, bekymring, lykke, hvad det nu er, alt sammen er, det er udtryk for, at der er en særlig spænding til stede i sindet mellem tyngdeenergien og følelsesenergien. Denne spænding registrerer vi som en eller anden følelse, alt efter hvordan kombinationsforholdet mellem tyngde og følelse er. Ja, der kan du så måske netop noget om, at hvis der er mere tyngde, end der er følelsesenergi, og hvis der er mere følelsesenergi, end der er tyngde, ja, så giver det sig udtryk på forskellige måder. Ja, det gør det jo. Altså hvis tyngdeenergien er i overvægt i betydelig grad, så er der fare for følelser, som man ikke kan kontrollere. Altså, så er der tale om stemninger, man ikke kan kontrollere. Eksplosive stemninger, som kan give sig udslag i vredesudbrud, i irritation, i aggression, i fornærmelser, sarkasme, kynisme og sådan nogle ting. Altså, hvor det dræbende princip stikker hovedet frem. Og omvendt, der hvor følelsesenergien på en ideel måde dominerer over tyngdeenergien, der har man de meget varme, positive stemningsklimaer i sindet, som er livgivende, hensynsfuldhed, altså lyst til at være noget for andre, hjælpsomhed, trangen til at trøste og masser af den slags ting, venlighed, sympatisk holdning osv. Og så er der jo så også en række stemninger, hvor følelsesenergien på uhensigtsmæssig måde dominerer over tyngdeenergien, og det er for sin hele depressionsspektret. Sorg og ulykkelighed og fortrydelse og melankoli og den slags ting. Man kan altså slå fast, at tyngde- og følelsesforholdet, det er ikke bare nok, at der er meget følelse. Der kan også være for meget. Der kan også være for meget følelse. Og der kan specielt være for meget følelse i forhold ikke til tyngdeenergien, men til intelligensenergien. Fordi alle grundenergierne spiller jo sammen, og de har hver sin rolle at udføre. Men hvis vi altså nøjes med at tale om forholdet mellem tyngde- og følelsesenergien, så giver det sig altså udslag i de mentale spændinger, vi oplever som stemninger, og som kan være enten dræbende, livgivende eller selvdestruktive. Der er de tre muligheder. Men altså, man kan jo også inddrage intelligensen i sammenhængen og tale om et forhold mellem intelligens og intelligensenergi og følelsesenergi i sindet. Og der gælder det jo, at hvis følelsesenergien er dominerende over for intelligensen, så får fornuften ikke rigtig lov til at komme ind i billedet og gøre sig gældende. Så bliver følelsen karakteren som sentimentalitet og tossegodhed, og man løber med en halv vind og så videre. Hvorimod, hvor der er et ideelt forhold mellem intelligens og følelse, der nærmer man sig noget, man kunne kalde livskunst og praktisk næstekærlighed. Fordi der vil følelsen kunne tages i brug af intelligensen på en sådan måde, at der er tale om et samspil, hvor følelsen tilskynder intelligensen til at udtænke et projekt, som er til glæde og velsignelse for den eller det, som projektet er rettet imod. Og det er grundlaget for hele det beskæftigelsesområde, som gælder for det færdige menneske, og som har navn af livskunst. Hvis nu nævnte du jo intelligensenergien, og måske skulle vi også nævne, at der er et forskelligt forhold imellem dem, den måde de er blandet, men der er også et andet forhold, der gør sig gældende, som vi ikke har beskæftiget os med, nemlig at de har forskellige evne til at gennemtrænge hinanden, disse forskellige energier. Og nu har vi ikke nævnt dem alle, og vi har ikke været igennem dem alle, men vi har da været igennem instinkt, tyngde, følelser, vi har berørt intelligenser, og der foreligger jo også et forhold der indbyrdes, som spiller en rolle i blandingen. Ja, det gør der. Det gør der. Man kan sammenligne det med lyset. Vi ved jo, at hvis man sender lys igennem et glasprisme, så bliver det skilt ad i de grundfarver, det holder.
sådan at man får det lysspektrum, som vi kan se i hver regnbue. En regnbue, det er jo netop lys, der er splittet ud i sine grundfarver af vanddråberne, af regndråberne. Og hvis man ser på lyset af disse forskellige farver, så har man jo opdaget, at det rummer forskellige mængder energi. Rødt lys, det er det mest energifattige lys, man har. Mens orange lys, det er mere energirigt. Gult lys, endnu mere. Grønt, endnu mere. Og sådan stiger energiindholdet i lyset, alt efter som man går igennem spektret. På samme måde med grundenergierne. Man kan sige, at instinktenergien, det er den svageste grundenergi, rent præstationsmæssigt. Tyngdeenergien er trin stærkere, følelsesenergien er trin endnu stærkere, og intelligensenergien endnu et trin stærkere. Og den stærkeste er intuitionsenergien, den femte. Og så kommer hukommelsenergien som den sjette. Der er en mellemting imellem intelligensen og intuitionen. Det kan lyde meget teoretisk, men man skal bare tænke på, at der er dette forhold, og det gør, at en lille mængde intelligens godt kan opveje en rimelig stor mængde instinkt i et eller andet kombinationsforhold. Der bliver det en helt ny blanding. Og i det hele taget, denne måde at se på grundenergierne på, som noget, man kan blande i sin bevidsthed, og som har forskellige virkninger til følge, det gør, at Martinus taler om vores jongleren med grundenergierne som et spørgsmål om kemi, om kosmisk kemi. Når vi tænker og føler og spekulerer osv., så er det i virkeligheden udtryk for, at vi gennem vores viljeføring mixer og blander grundenergierne i vores sind i et eller andet kombinationsforhold. Og resultatet er en bestemt tankebygning, eller en bestemt idé, en bestemt holdning, en bestemt indstilling, en bestemt løsning på et problem, eller en bestemt måde at se på verden på, eller på hinanden på osv. Og alt det der, hele det der blanding, hele denne blanding af grundenergierne, som alle sammen betjener os af hver eneste minut, vi eksisterer, eller hver eneste sekund, det kalder han kosmisk kemi. Og det udpeger han som en regulær, som en kommende videnskab, man vil beskæftige sig med, nemlig som et led i det, vi kalder livskunst. Livskunst er spørgsmålet om den fuldendte kosmiske kemi. Så alkymisterne, det er også os, ja, bare på et andet niveau. I en anden gade. Ja. Ja, det er det. Så det er jo yderst spændende. Det er meget spændende det øjeblik, og det er jo det, der kan begrunde, at man her i en radioudsendelse informerer om noget så abstrakt som sådan nogle energier. Fordi det er jo egentlig utaknemmeligt, både for den, der skal fortælle om det, og dem, der skal høre på det. Fordi det er jo noget abstrakt og uhåndgribeligt, indtil man begynder at indse, at det er til stede inde i en selv. Og der kan man genkende det på de måder, som er karakteristisk for det. Intelligensen på sin måde, tyngden på sin måde, som dynamikken inde i en, tilbøjeligheden til at blive ilter, hvis ikke følelsen kan kontrollere tyngden osv. osv. I det øjeblik, vi bliver opmærksom på dem inde i os selv, så får vi jo et personligt forhold til disse grundenergier, som i mine øjne gør dem meget spændende at studere, og som også gør, at det er begrundet, at man sætter sig ind i, hvad der er, den enkelte grundenergis fingeraftryk eller karakteristika. Og dermed faktisk begynder at opfatte sit liv som kosmisk kemi. Ja, netop, ja. Akkurat.